I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg starter op på Sophie Scarf fra Petit Knit. Jeg starter med at slå det antal masker op, jeg skal bruge. Og et lille tip, når man skal starte op på det her tørklæde, det er altså at slå maskerne op, så de ligger helt tæt på hinanden. Så får du altså den flotteste opstart på det her tørklæde. Så når jeg slår op, så sørger jeg for, at der ikke er det store mellemrum her imellem de masker, jeg slår op. Når jeg så har det antal, jeg skal bruge, så vender jeg rundt og går i gang med at strikke. Og på det her tørklæde, der skal vi strikke ret, indtil vi har 3 masker tilbage på pinden, der så skal løftes løst af. Så her i starten, der har jeg 3 masker, der skal strikkes ret. Og så skal jeg have løftet de sidste 3 af løst med garnet foran arbejdet. Så jeg smider min højre pind ind bag garnet, flytter maskerne over, sådan der, og vender rundt til næste pind. Strikker igen, 3 masker ret, løfter 3 masker løst af med garnet foran arbejdet, sådan her, og vender rundt igen til næste pind. Og sådan fortsætter jeg altså, indtil at jeg også skal i gang med nogle udtagninger. Og hemmeligheden ved at få sådan en I-cord kant her, pænt som vi er ved at lave her, det er altså ikke at gøre noget. Man kan godt have sådan en tendens til at tænke, når man vender rundt her, så har man jo en langt stykke garn her, synes man, fordi man har taget 3 masker løs af, så kan man godt få lyst til at stramme ret meget, når man så starter op med at strikke her. Det skal man ikke, man skal strikke fuldstændig almindeligt, som om at man ikke havde løftet alle de her masker løst af. Så jeg hverken strammer eller strikker løst, jeg strikker bare fuldstændig, som jeg almindeligvis vil gøre for at få en pæn I-cord kant. Når du starter op på det her tørklæde, så kan du måske godt blive lidt stresset over, at det ser sådan her ud i starten, hvor du har en pæn I-cord her, og det herovre, der ligner noget værre rod. Når vi vender rundt, så er det altså den her, der ser fin ud, og denne her, der ligner noget værre rod. Det skal du ikke stresse over. Når vi har strikket et lille stykke videre, så vil de altså ligge sig pænt. Jeg kan lige vise en anden, jeg har gang i her. Der kan I se, at den har lagt sig rigtig fint ind på begge sider. Og det sidste tip, jeg vil give, det er, at lige så snart du har plads til det, det kunne være nu, så sæt en markør ind på retsiden af dit tørklæde, fordi at vi skal tælle rigtig mange pinde i det her, og hvis du bruger en omgangstæller eller sætter streger på et papir, så vil vi jo på et eller andet tidspunkt have glemt, om vi har sat en streg eller har trykket på vores omgangstæller, og så er det altså bare meget rart her i starten at kunne se, om man er på retsiden eller på vrangsiden af sit arbejde.